Inden vi kommer alt for godt i gang med dagens program, hvor jeg skal bruge jeres hjælp derude, fordi vi skal nemlig hjælpe en gammel trucker, så vil jeg lige benytte lejligheden til at sige tusind tak til alle jer, der er kommet med de fineste kommentarer omkring vores USA roadtrip, som vi har sendt her på kanalen hen over hele sommeren. Det næste kontinent, det venter allerede, for til januar, der skal jeg faktisk køre til Afrika i vores 8x8'er. Ja, vi skal til Afrika, og det kan du høre meget mere om i et af de kommende afsnit her på kanalen. Fordi nu skal vi nemlig i gang med de gamle trucker. I et af de tidligere programmer her på kanalen var jeg jo afsted med Michael og Michael i deres henholdsvis 140 og 141, hvor vi kørte fra Vestdanmark og hele vejen over til Østdanmark for at besøge en masse spændende mennesker. Og en af disse spændende mennesker, det var Steffen Dixon. Da vi besøgte Steffen for lidt over et år siden, var han i fuld gang med at renovere en 142T, som har en meget speciel historie. Og sidst men ikke mindst, så er den blevet kørt af en person, som har en rigtig, rigtig stor betydning for Steffen. Men hvem er Steffen Dixon egentlig? Når jeg som sønderjyde kommer til Sjælland og snakker med både vognmanden, chauffører og folk hos Scania, så dukker navnet Steffen Dixon altid op, og det er ikke uden grund. Steffen Dixon er selvstændig vognmand i Dragør og har været det i en menneskealder, og herude i laden finder vi også stadigvæk hans allerførste trailer og en trækker, som han har bygget op med en til den, han havde dengang. Men traileren er som sagt stadigvæk den, som han startede med tilbage i 70'erne. I dag der kører Steffen lidt af hvert med sine kranbiler, og han har også lige investeret i en ny bil igen, som han skal have sin jomfru-tur i nu på mandag. Lad I mærke til ham, der kom gående med Steffen her? Yes, det er nemlig Jes Kramer Petersen, som til daglig er sælger hos Scania Ishøj. Og Jes, han har faktisk slået sine folder her hos Steffen Dixon i 10 år, inden han blev degraderet til sælger. Det er vi jo nødt til at sige, når vi selv er chauffører. Jeg sætter mig ned. Er det i orden? Ja. Bare fyld dig inden. Det er helt okay. Det er det. Som sagt, så var Steffen i gang med at renovere en 142T sidst jeg var her. Og lige præcis den bil, den er jeg kommet for at høre meget mere om lige præcis i dag. Stammer fra J.R. Nielsen fra 1987, og det er en T142 på 420 heste. 6x4 kaldte man det dengang. Og det, ja, min relation til den, det er, jeg kendte ham, Peter Bæk, som lærer. Han byggede bilen i 687 der, og som jeg har en rigtig god kammerat, som jeg har været venner med hele livet faktisk. I mit voksne liv har jeg været venner med ham, en fantastisk person. Men Peter, han kørte jo for Werner Nielsen, ikke? Ja, han kørte for Werner Nielsen. Og det gjorde han siden 1969, tror jeg. Han kom fra Himmerland og kom herover med Aalborg-båden, og så kørte for Jan Vestvander Nielsen. Jeg prøver at fortælle mig, hvad var han for et menneske? Altså, hvorfor var det, der opstod en speciel kemi mellem jer? Han var bare så lojal og hjælpsom og altid imødekommende, og det var lige meget, hvad man spurgte Peter om. Så enten klarede han det, også kom han med en god råd, eller var rigtig, rigtig, rigtig god ven. Rigtig ven. I var chaufførkammerater. Det er ikke sådan, at han har kørt for dig, eller? Nej, overhovedet ikke. Jeg havde min gang ude hos Jærværende Nielsen, hvor Peter var ansat. Og der kom vi så i dialog og snakkede, og fælles interesser, og hvad ved jeg, og snakkede rigtig godt sammen, og havde nogle gode stunder sammen også. Jeg kørte ikke som chauffør. Okay, men han kørte så for Werner Nielsen, ja. Og på et tidspunkt købte de så den bil, og den skal bygges op. Ja. Var det noget, han gjorde, eller var det en vognmand, der gjorde det? Ja, vognmanden betalte. Men Peter gjorde det meget, meget, meget af det i sin fritid. Han var der altid, Peter. Det der med hytten, der er jo gjort et eller andet specielt ved den hytte der. Hvad, ja. Hvorfor har den højt tag, og hvem har gjort det? Fordi Peter ville jo gerne have ståhøjde i førerhuset, og der var ikke så meget ståhøjde i sådan en bil. Der var fladt gulv, men ingen ståhøjde. Så Peter og så hans fætter, en der hedder Morten, Batman kaldte Peter ham, en stor mand. Han var rigtig dygtig til at lave noget pladearbejde. Så de skal tage hatten af førerhuset, der bilen var helt ny. Og så hævede de taget med nogle jernstænger, og så satte de noget plade rundt om.
Og så var der højt tag på lige pludselig, med taglemmer det hele, som det har været. Ja. Og det... Sælgeren fra Scania, han var ved at dø, da han så det jo. Det stod, han kom ud og kunne kigge til bilen, så var der ikke noget tag på, så havde de skåret taget af. Det var der meget polemik om. Ja. Og det lavede de sådan, nej, det vil jeg ikke sige, det tog. Det tog selvfølgelig nogen tid, men det var sådan en fritidsarbejde, og Peter kørte ved siden af den bil, han havde kørt med tidligere. Så han, det var weekender og aftener, og hvor han nu hen for henne. Han kørte jo i Sydeuropa, så han kunne ikke hjemme hver dag. Jo. Jamen, du sagde også noget, der var noget med en speciel trailer til den her bil, på grund af længden, ikke? 11 meter køletrailer har der kørt efter den, blev der købt samtidig med bilen. Ja. Den blev bygget til bilen, og den kørte han med så i tid på, i nogle år i hvert fald. Og den trailer, den skal vi have fundet? Ja, hvis det kan lade sig gøre. Så hvis der er nogen derude, der ved, hvor den er, så skal så bare komme med den. Så skal de bare aflevere den. En treaksel kronetrailer med Thermoking kølemaskine på. Hvor lang var den? 11 meter. 11 meter? Ja. Er der nogle bestemte kendetegn? Hvad skal vi finde den på? Jamen, dengang var der stået over GT-Link på siden, det gør der jo sikkert ikke mere. Jo. Nej. Men den havde alufælge på, og den var så meget kort i forhold til standardtrailer. Jo. Og den skal vi have fundet? Det ville være fint. Motor gearkasse, hvad har I gjort ved det, Steffen? Nye stempler og foringer, topstykkerne renoveret, pumpen renoveret, og nye dyser, og nye legepander, og sådan i grove træk. De slidte det, alle slidte det, inden jeg skiftede. Ja. Jeg kan jo huske, jeg var her for 2 år siden. Ja. Der var du gået i gang med, den chassis lå her på bordet. Ja. Så alt er simpelthen lavet helt forbundet, skilt fuldstændig. Ja, gearkasse og bagsøj har vi ikke gjort noget ved. Men resten, bremser og styretøj og alt. Alt er renoveret på den. Og den er gået hvor mange kilometer? 1,3 millioner. 1,3 millioner på den her. Ja. Kan du forklare mig ganske kort, hvorfor er det så vigtigt for dig at lave den her bil original? Der hænger et original ret henne på væggen for Peter og alt muligt. Hvorfor er det så vigtigt for dig? For Peter betød utrolig meget for os her i familien. Han var jo næsten dagligt jo. Især efter han holdt op med at køre alt muligt andet. Der arbejdede han herude på Øresundsforbindelsen, hvor jeg også kørte. Der havde jeg jo daglig kontakt med ham der. Så var han lige så snart, han havde fri, så var han her jo søndag morgen kl. 7, trillede han ind i indkørselen, og lørdag morgen kl. 7. Og man sagde til Peter, det kan jeg sgu godt tænke mig at få lavet, så lavede Peter det bare, uden noget. Ja. Og det gjorde han, og vores drenge, de var jo ikke ret store, der Peter, og de har virkelig fået en god ballast af ham. Ja. Han havde en meget pragmatisk måde at sige tingene på, men alle kunne forstå, hvad han sagde. Også på hans lidt humoristiske måde, men der var alvor bag det, han sagde, altid. Peter blev så 60 i 19 i, hvad fanden kan det have været? Det var i 2005. Og det blev man jo 60 år og har gået på efterløn og endelig fået lidt orden i sin økonomi. Og så skulle han jo så være herude næsten stort set hver dag. Det var han jo så også. Men 3 måneder efter må vi desværre begrave ham. Så han blev kun 60 år gammel? Ja, han blev kun 60 år. 3 måneder efter. Ja. 3. april fejrede vi hans fødselsdag, og 5. juni begravede vi ham deroppe i Hornum. Ja. Oppe ved Himmerland, der hvor han kom fra. Ja. I var jo sikkert helt gæng af mennesker dengang. Hvad siger alle de andre gamle kolleger, når de ser den her bil? De synes, det er fint, at den er blevet lavet i stand. Alle. Der er ikke nogen, der synes noget dårligt om Peter Bech. Det er der bare ikke. Nej. Altså, det er der ikke. Han var simpelthen bare sådan en rigtig kammerat. Ja. Et tykt og tyndt. Så vi har en bil her til minde for Peter Bech. Det må man sige. Og måske som inspiration til andre chauffører derude. Ja, at vi siger til dem, at de skal være lidt mere som Peter Bech. Ja, det kan man. Man kan jo ikke lave sig selv om, men altså, tænk lidt over det i hvert fald. Og være positiv. Ja, positiv. Og en god kollega. Ja, og lojal. Ja. Der findes ikke noget mere lojal end Peter. Det gør der bare ikke. Fedt. Tusind tak til dig, Steffen. Til tak. Tak fordi vi måtte kigge forbi. Tak fordi vi måtte se din nye bil. Du skal ud på din jomfrutur i morgen. Ja. I den nye bil. Det er spændende. Jamen, god tur til dig, og så ses vi derude. Det gør vi, det er helt sikkert. Moin. Moin. Ja. Hvor har det bare været inspirerende at høre om Peter Bech. Og hvor er det bare stort at bygge den her bil op, præcis som den var, til minde om den person, Peter han var. Kæmpe tak til dig, Steffen. Du er en kæmpe inspiration for mig, og så vil jeg nok sige, at du er en af de bedste ambassadører, vi som chauffører og vognmænd kan tænke os her i branchen. Og når jeg kommer herude hos dig og ser de unge mennesker, der render rundt herude og suger viden til sig og lærer af dig, jamen så tror jeg på, at der faktisk stadigvæk er håb for vores branche. Tusind tak
til dig, Steffen. Inden jeg glemmer det, så lad os se, om vi kan hjælpe Steffen, fordi Steffen vil så gerne finde den her gamle køletrailer, som Peter har kørt med. Jeg vil godt håbe det, lille, men lad os gøre, hvad vi kan til ære for Peter Bech. Jeg har ikke mere at tilføje til den her kæmpe oplevelse, det har været at være på besøg hos Steffen igen. Og jeg håber, I synes, det var lige så inspirerende. Hvis ikke andet, så blinkes vi ved derude. Ha' det godt så længe. Møgne fra Dragør. Det er godt. Bubber! Ja. Der sidder han sgu. Det er hos Peter. Nå, Peter er der. Ja. Ja, 42. Og så hækker Benny der på midten af bakken. Mm. Og der er plads til jer. Så jeg slår dig bare udenom og overhaler ham lige op ad bakken, ja, der. Så ringer jeg op til Spinoe. Nå. Jeg skulle ikke overhale ham.